Nå, du kigger nu. Hvor sjovt. Nej, du kan det igen. Hvis jeg var ham, så ville jeg slet ikke gå med min hund. Kameraet gynger, jeg kan simpelthen ikke holde det. Jeg skal lade ret af den, mand. Alle der ser den flad og griner. Så er det kun lige der. Det må være... Nu går den selv. Okay. Den var ikke død.